Jeg laver lige hurtigt YouTube short, fordi at jeg laver faktisk en sjov video her, som jeg gør, når jeg laver en video med, jeg har en cool survival-serie her, men jeg optager dem bare på så her. Jeg har meget alt det her. Først skriv noget i kommentarfeltet, hvis, hvad jeg skal lave på. Please skriv noget i kommentarfeltet. Peace.